Nu har vi været sammen hele aftenen, så vi er ikke engang, hvad de hedder til fornavn. Bibiani? Bibiani? Hvad betyder det? Far siger, det betyder den yndige. Det passer. Hvad hedder de? Knud. Og hvis I spørger mig, hvad det betyder, så tror jeg ikke, det betyder han Knud. Skal vi ikke være dus? Dus. Sådan gør vi det. Hvad kalder I det? Et kys. Har du gjort et kys med mange andre piger før mig? Det er første gang, tror jeg nok, at jeg overhovedet nogensinde har kysset andre piger end dig. Skal vi prøve en gang til? Der er telefon. Hvad er der? Jeg mener, Hammer vil tale med dem. Jeg kommer igen om et øjeblik.